Jeg vil gerne starte med at definere en differentialsligning. En differentialsligning er en ligning, der angiver en sammenhæng mellem en funktion og dens afleder. Derfor betyder det, at man forsøger at bestemme alle de funktioner, der opfylder en differentialsligning. I forhold til anvendelse af differentialligninger, så kan differentialligninger anvendes til at se, hvor hurtigt en fartændring forandres. Det kan være eksempelvis i forhold til en acceleration ved en given hastighed, eller til at optimere eller minimere arealer. De kan også bruges til at bestemme, om en funktion er voksende eller aftagende, hvor vi så kan komme ind på det, man kender som monotoniforhold, hvor man kan bestemme funktionens maksimum og minimum. Jeg vil gerne starte med at bevise sætningen 3,2, og til start vil jeg opskreve sætningen for 3,2, hvor den fuldstændige ligning, den er y-mærke plus ay lige med b. Og den her fuldstændige ligning, den kan også skrives som f mærke x plus a gange med fx lige med b. Og i det her tilfælde, der er a og b reelle tal, og a det er ikke 0. Og det er så givet ved y lige med f af x lige med b divideret med a plus c gange med e opløftet i minus ax. Og her har vi så sætningen. Så går vi så over til beviset for sætningen 3,2. Og til start, der skriver jeg lige ligningen f mærke x lige med minus a gange med parentes fx minus b divideret med a. Og vi indfører så funktionen gx ved parentesens indhold. Og det vil altså sige, at gx er lige med fx minus b divideret med a, eller fx lige med gx plus b divideret med a. Og ud fra det her kan man så sige, at fx eller f mærke x er lige med g mærke x. Og den ligning vi skal løse bliver efter til g mærke x lige med a lige med minus a gange med gx. Og det her, det kan man så efter sætningen 3,1 det kan man så bruge i forhold til sætning 3,1, hvor den fuldstændige løsning er gx lige med c gange med e opløftet i minus ax. Og det vil så sige, at fx er lige med gx plus b divideret med a, der er lige med b divideret med a
plus c gange med e opløftet i minus ax. Og dermed har vi så bevist det. Nu vil jeg gerne bevise sætningen 3,3. 3,3, hvor den fuldstændige ligning er y-mærke plus ay lige med hx. Og den er så givet ved y lige med ae opløftet i minus ax gange med integralet af hx hvor det så er gange med e opløftet i ax. Og i forhold til beviset, så i det her tilfælde, der vil man ikke bevise, at der ikke er andre løsninger. Man vil bare nøjes med at vise, at funktionen er en type af løsningen. Og hvis man kalder det så integralet m af x i det her tilfælde, hvor at det hedder m af x er lige med integralet af hx gange med e opløftet i ax. Og det vil så sige, at den differentierede er m-mærke x lige med hx gange med e opløftet i ax. Og det vil så sige i forhold til den her, at y er lige med e opløftet i minus ax gange med m af x. Og vi viser så, at en funktion af sådan en her type har en løsning. Og differentialligningen den her type, der bruger vi så produktreglen. Og det vil sige, at at den hedder y mærke x lige med minus a e opløftet i minus ax gange med m x plus e opløftet i minus ax gange med m mærke x. Og det er så lige med minus a e opløftet i minus ax gange med mx plus e opløftet i ax gange med hx gange med e opløftet i ax. Ja. Og nu får vi så ved at multiplikere a ind i den her, så får vi det, at den hedder a gange med ay lige med ae opløftet i minus ax er så lige med gange med mx. Og så kan vi så lave en addition af de her to sidste, den her og den her, og det gør så det, at den ender med y-mærke
y-mærke plus a y er lige med minus a e opløftet i minus ax, der så er ganget med mx plus e opløftet i minus ax, og så gange med hx gange med e opløftet i ax plus ae opløftet i minus ax gange med mx, og det kan vi så ende med at skrive rent, så det bliver e opløftet i minus ax gange med hx gange med e opløftet i ax, og det vil sige at det bliver sådan set hx til sidst. Og vi har så fundet ud af, at y-mærke plus ay er lige med hx, hvilket var det vi ønskede, altså det her. Og dermed er beviset slut.